Jeg har fået sådan en lakridspip her, som en af mine rigtig gode kolleger. Han har tegnet og 3D-printet til mig, så har jeg altid en lakridspip. Men nu skal den jo ligesom fuldendes. Der mangler jo ligesom noget herude. Kan man nok se. Så derfor så har jeg været i alle de butikker, der er her i Assentoft. Vi har Superbrugsen, vi har Netto, og vi har Rema 1000. Der er ingen anden, der har lyserødt krymmel. Men heldigvis, så havde jeg de her miniperler hjemme i skuffen. De går nok ikke helt lyserøde, altså sådan, jo de er lyserøde, men de er ikke rigtig lyserøde. Men nu prøver vi alligevel. Så ud over lyserødt prinsessekrymmel og en lakridspibe, så skal man lige bruge en skål til at hælde. Vi mangler en vigtig detalje. Og der har jeg snydt lidt i forvejen. Lige for at komme i den rigtige stemning. Voila!